en svejser på banen. Giv hende en varm hånd. Det er Nina Bæk. Og Nina rider på den belgiske varmblødsvalder U2 efter Centu med Latano som morfar. Og så vil jeg lige minde lidt om, at nu hvor jeg sidder og spiser længe, så skal man jo rejse sig. Det er sund fornuft for både maven og sjælen, når jeg så alligevel vandrer stille rundt over i midten. Så drejer lige en tur over hjørnet og bliver fristet af tænkte varmer nu. Der er sikkert et eller andet, jeg glemte at sige til jeres kone for nylig. Så kan man jo sige det med lidt guld og glimmer. Det er de, og nogen bevæger et stykke derovre i hjørnet. Det som underviser for den her klasse, det er jo blandt andet en bygmandstræner, der er udsat i ærespræmie til vinder af denne 60-stjernede CNC Store Tur. She is in the jungle. Nina Bæk er absolut ikke væk. Hun er stadigvæk aldeles med direkte videre i opspringningen. Så skal vi se, hvordan